Videooptagelsen, at videobilen på et tidspunkt fortsætter frem foran den eftersatte lille grå Peugeot. Og det er ligesom for at få den ind i en boks, hvor man kan få hastigheden ned. Det er en meget, meget farlig manøvre, og særligt med den her høje hastighed. Den kørsel, som den her flugtbilist i den lille grå Peugeot, der bliver kørt højre om, foretaget overhaling højre om, der bliver kørt i nødspor. Og det sker. Da vi kører eftersættelse, så har vi rigtig mange ting, vi holder øje med. Og vi holder også øje med, hvad der foregår inde i bilen, altså den bil, vi er efter. Fordi der er der våben eller et eller andet ting, vi skal forberede os på. Det er nyttig viden for os at få at vide løbende. Og nu giver man samtidig en telefon, hvor det går 150 i timen, når man nærmer sig afkørsel 20. Vi hører på med 160-170 km i timen. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hun drejer til venstre op på Center Boulevard. Her der kører hun så ind over midterrabatten, som er en ret høj midterrabat. Og hjemme i sin bil er en Mazda, der svinger ned på selve tilkørslen. Det at den her eftersatte bilist rammer en anden bil, jamen det gør jo situationen. Skub! Kom nu væk med dig! Det er nogen, der er med. De er med. Alarmsignal. De skal bare vores melding til 3. Og en helt anden rolle. Den begynder at genere de patruljer, der eftersætter den lille grå Peugeot, og kører nærmest i vejen for patruljerne. Altså, der kommer ud af det blå, lige pludselig deltager i en eftersættelse, vi er i gang i, og så påkører politiets bil. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Enten så er vedkommende Det står mine kolleger meget hurtigt klart, at den bil, der pludselig er kommet til, det er en slags beskytterbil for den lille grå Peugeot. Så patruljerne ikke kan komme frem og få standset den forankørende Peugeot. eftersættelser i sig selv er farlige, og vi har jo med at gøre med nogle mennesker. Det drejer sig om 2 køretøjer, så en Mazda med, i sammen en Mazda 5. 3 personer i køretøj sidder og tager hætter på derinde. Det er bare kørt en patruljevogn. De kører fuldstændig vanvittigt, de 2 biler her. Vi kan også høre inden for hundevognen, at mine kollegaer siger, at de tager hætter på. Altså, der er jo flere personer i Mazdaen, og de tager altså... Det skal lige have igen. Hvad er det for køretøj, du nævner der, og noget med hætter? Det køretøj, hun kørte ind i, det er nogen, der er med hende. De er med hende og forsøger at skærme politiet vejen. Så der er 2 køretøjer ved efter, hvor det ene forsøger at skærme. Det er en Mazda 5 med 3 personer i, der ser at tage hætter på. Der foreslår, der er nogen, der går på de 3 mand, og en, der følger på hende. Så snart eftersættelsen deler sig, så overgår Zulu-køretøjet. Det køretøj, der er Zulu 35-807. Det eftersætter jo til 3 andre. Jeg synes, du snakker for meget. De er gået fra ved afkørslen. Hotel 3. Vi kan høre, at der på politiradioen bliver sagt, at du snakker for meget. Det er henvendt til radiooperatøren. Man har måske en melding, man rigtig gerne vil af med. Og det er jo... Vi kan nu se, at de 2 eftersatte biler, de vælger at køre fra ved frakørsel Vallensbæk. Hundebilen, den vælger så at lave det her puff på den forankørende Mazda, så den drejer rundt. Det er et forhold. Vi er helt nede i fart. Det er ganske ufarligt nu at få skubbet den her Mazda af banen, og det skal vi. Kvinden i Peugeot. Så manøvren her, den er helt på sin plads. Vi får skubbet ham af. Der er ingen andre mennesker, der er i fare her. For rent faktisk også klemt ham op mod midterrabatten, så han kan slet ikke komme væk. Mine kollegaer er hurtigt ude af hundevognen. De trækker deres våben, og det er simpelthen fordi, de aner ikke, hvad det er, de har med at gøre os i at eftersætte vedkommende her. Egentlig også forsøgt at køre sig. Den civile videobil, den kan lige klemme sig igennem alt det her virak, der nu er med anholdelse og biler, der holder på kryds og tværs, og hvad ved jeg. 313 har mistet kvinden. Og Charlie 313 har vi noget om, hvor hun kører hen af. Eller hun kører af også, eller hvor det er.
Vi kan se på optagelsen fra videobilen, at min kollega søger tilbage i sin egen kørebanehalvdel, der er nødsaget til at køre hen over en høj kantsten. Det viser sig desværre, at vi er punkteret med videobilen, så vi kan simpelthen ikke køre efter. Heldigvis så var der andre patruljer i forlængelse af videobilen, som fik standset den her grå Peugeot og fik anholdt den kvindelige fører.